Jeg hedder Billy, og jeg er 11 år gammel. Jeg var til klassefødselsdag i sommer. Først legede vi rundbold, så spiste vi. Vi grinede, og vi hyggede os. Senere skulle vi se 17 igen. Imens legede vi SP eller K. Christina, som der holdte festens kæreste, Oliver, ville ikke være med. Christina blev ked af det, og der kom et kæmpe skænderi. Det sker der altid til vores klassefester. Christina og jeg er bedste veninder, og jeg bliver altid nødt til at hjælpe hende eller trøste hende. Men i dag ville hun ikke have hjælp eller blive trøstet, fordi at hun ville have hævn på Oliver, fordi at han altid flirter med piger. Hun gik ned og flirtede med alle drengene. Oliver blev sur, og Christina var sur i forvejen. Næste dag lagde Christina billederne fra festen ind på Facebook, og der kom mange kommentarer. Lise skrev også, "Ej, hvor er Oliver bare streng." Christina svarede, "Vi er blevet gode venner nu." Lise svarede, "Han er en kejle, som flirter med alle pigerne." Lise og Christina blev uvenner og talte ikke med hinanden. Jeg skulle selvfølgelig bakke Christina op. Marie blev sur på mig, fordi jeg bakkede Christina op og stod og talte grimt til mig. Jeg sagde til hende, at jeg bare prøvede at hjælpe min bedste veninde. Vi talte ikke sammen i mange måneder, men meget, meget lang tid efter er vi blevet venner igen. Og Christina har slået op med Oliver. Jeg tror, at vi alle sammen ville have været venner, hvis vi løste det i virkeligheden, i stedet for at tage det ind på nettet. For hvis man tager det ind på nettet, blander mange sig ind i det, og det bliver endnu værre, fordi at man skal blive venner med mange flere og løse flere konflikter.